Det var galt. Det var lige lidt voldsomt. Ja, det var ikke med vilje, vel? Nej, jeg ved glasset. Fordi det var så sjovt. Men det er lidt skabt. Det var godt ved glasset. Jeg må jeg gerne. Mine hænder. Også. Ja, Og mine hænder. Nå med hænderne. Så kan vi dække. Ja. godt. Det går mere. Og vi har et skab, vi sidder her og griner af jer. Jeg får den nu. Og så ikke. Nej. Se, nu skal hun også tage munden. Nu skal han tage munden for hende. Så er det jo mig, der skulle tilbage. Har du ikke sådan, Thomas? Jo. Jeg vil vel han. Men så må I jo også have en tur derned. I har jo også fået på. Ja, vi har lige 2 børn, der skal køres i skole eller andet, så nu må vi vist bruge lidt tid på. Og det er først til sommer, han skal starte i skole, ikke det? Eller hvis det er. Jo, men det er jo snart skole nu her, ikke? Det er jo oppe på skolen, Nej. det skal foregå. Ja. Så. Og vi har begge 2 fri den første. Og du havde den anden, tredje, og jeg har den 6., 7. og 8. Så Ja, skal ja, jeg ja. kørt ind i. Så kører jeg på skinner. Så har han børnehavebarn. Nej. Det gør mere is i min terrasse. Jeg kan ikke forstå, at Nora skal i børnehave snart også. Wow. Jeg synes lige, hun er startet eller sådan, men jeg kan ikke lige sådan. Det er også, det kan jeg godt huske, jeg synes. Det synes jeg er underligt. At det er voldsomt. Især, altså, det var det med Simon også. Forskelligt fra højre til. Pludselig mærkeligt, det var det her. Men nu har vi jo kendskab til børnehaven, og nu har han jo været deroppe. Ja, nu ved man, hvad man går ind til, ikke? Altså, Ja, det er godt. Sig noget til hende, eller du skal ikke sidde der og kommandere. Nej, med Simon der, han måtte godt have blevet noget for det til, at han blev 18. Sådan havde det altså. Hvorfor lave om på det her? Altså det, jeg har det svært ved, at Nora skal i børnehave, det er egentlig ikke så meget, at hun skal i børnehave, det har jeg sådan set fint med. Men jeg har det svært med at vide, at altså det er jo ikke integreret der, hvor hun er nu, vel? Hun skal starte i en anden børnehave, og nye mennesker, og nye pædagoger, og det ene eller andet. Velvidende af, at vi måske året efter, eller et halvt år efter, forhåbentlig har fået et eller andet bo et eller andet sted. Og så skal hun selvfølgelig igen. Altså det har jeg næsten værre med. Altså, det er derfor, jeg ikke har været med 30 år. Hvor er det, når vi hen og bo? Det ved vi jo ikke. Det er i hus, Men eller? på et eller andet tidspunkt vil jeg gerne have lavet hus. Jeg er jo ikke ved med at bo i lejlighed. Altså, men det bliver ikke inden hun starter i børnehave. Nej, nej. Fordi der er jo stadig på SU og sådan noget, så ja. Altså, jeg tror ikke, den alder der, de er hurtige til at omstille sig over. Det er jo sådan lidt forskelligt. Det er jo vores børn også. Det er jo også forskelligt med hvordan. Nej, du får ikke spise det. Nej. Hun spiser flagene. Det kan man da ikke. Det smager da ikke godt. Nej. Den skal vi ikke putte i munden. Simon, han skal have fødselsdag i næste lørdag. Der skal også flag på bordet. Hvis de så ikke sådan ligger i din mave, så er der ikke nogen, der kommer i på bordet. Vi lige rydder op efter Simon, det er godt. Og Adam. Ja, det er også spændende. Så har I da også gjort det godt. Ja, jeg synes, at Velbekomme. så har han fødselsdag igen, ja. kommer hele Thomas, så en af hans fodboldrygter. Simpelthen, man vælter den med mennesker igen. Så vi skal have lavpasser. Og også der er en Hun hedder altså ikke Frida, hun hedder Nora. Nej, jeg siger forkert. Nora. Ja. Ja, Nora. Nej.
Din mor. Jeg tror, I sover godt, når I kommer hjem. Med Simon. Ja, din Simon.